kører på 35 cm tandafstand. Og så er der monteret to sårskær på hver side af den. Så vi har løsnet direkte ned, og der kan placere gødning i to forskellige niveauer. Eller vi kan vippe et spil her, så kan vi så gødning sammen med såsaden. Det kunne være aktuelt nu her til vintersæde, vinterbyg, vintervede, lige give 5-10 kilo inden, svovlsuger helt op ad kernen, så vi kan optimere manganoptagelsen. Det var en rigtig god løsning. Når vi så raps, så kan vi bare med et skiveskære i forlængelse af hver plant på 35 cm. Jeg kan godt så raps sådan her, vil jeg helt sige. Men skulle vi så raps direkte af det her, så får vi faktisk en sort rille og sår i, fordi vi har lige fjernet alle de halvmaster. Og så er der løsning lige ned til pælerådet, og gødningen kan ligge i to niveauer, så vi optimerer det. Fordelen med den her, det er jo, at når vi forlader sådan en mark, der er det hele havet af. For er det, når vi kører fra det sidste hjørne, så er der ikke et eneste julespor, der er rødhæmmende eller rødstoppende. Den kan monteres med majsåmaskine og råsåmaskine. Der kører ind i vendsyssel sådan en type, med en 12-række råsåmaskine bagefter. Hos Maestro, der kan både så rå og majs i det system. Og der er 5.000 liters tank på. Der er to del 30-70, og man kan selv bestemme, hvad for en tank man vil bruge. Og så bruger man hele tanken, hvis man ikke skal have gødning med. Den findes også i en udgave på 7,2 meter til 36 meter sprøjtekurve. Det her det er en 6 meter, så vi har 15 til at køre herhjemme af den nu. Det er blevet en populær maskine til dem, der vil det. Har man mild let jord op til en JB3-4, så er det sådan en her, et diskredskab, eller et let tandhav, det er det faldt så ved, og så får man den her. Er det stivere lær, så skal man have, hvis det er rigtig stiv lær, så skal man faktisk have op i 15 cm, for det kommer for op i for store hunderblokke, det her, og skal så i. Det er ikke krømmel nok til skiveskærene. Det ved de dygtige. Der er lærer jo også folk, der har den her type også. De ved godt, hvordan de skal gøre det. Det er slet ikke noget med at reducere jordbærværk, når det er op, det er optimering af det. Det er så arbejde, vi laver. Pløje for ikke dyrten. Så ja, ganske godt. Super, send den afsted. Ja, Brian. Fuld gas.